Den lå lige denne bag døren. Den havde fået en frisk skiveost på. Og det var lige nede ved døren. Den lille mus kom tættere på. Den forfærdelige musefælde. Den forfærdelige musefælde. Den forfærdelige musefælde. Den forfærdelige musefælde. Ja. Det var altså heavy metal nummer, den forfærdelige musefælde. Du ser helt skræmt ud selv, Henrik Solberg. Ja. Jeg var imponeret over selve trommespillet i den, vil jeg sige. Tekstmæssigt var jeg ikke så skræmt. Men det er en skræmmende tekst, sådan som du ser det. Det sagde Lilian også, hun ikke var bange. Men du skulle have set, hvor hun var der natten efter, da hun fik de værste mareridt, hun nogensinde har haft. Det får du også i nat. Hun blev så bange, at hun havde drømt om den musefælde, så hun sked i bukserne lige midt i sengen. Nå. Det lyder ikke simpelthen så ulækkert. Jeg tror, vi stopper med de historier nu. På hende. Nå.